det blev noget med at råbe højt. Og lidt godt efter. Hjertelig velkommen til årets udstilling med stabekunstnerne. Vi glæder os meget til at vise vores ting og sager frem. Og så håber vi også, at det er noget, I synes er spændende. Først så vil jeg gerne sige tak til vores sponsorer. Og det er Nordjyske Bank, Bank Nordbank og Sæby Borgerforening, der har støttet os til den her udstilling. Og jeg vil sige tak til personalet i retfærdigheden for den hjælp, de har givet os her i forbindelse med eller hænge op for osv. Og så skulle jeg sige, at caféen herude er åbent torsdag til søndag fra kl. 13 til 16 i hele august måned. Det var sådan lige nogle praktiske ting. Og så er der en værtgæste, som ligger henne på en stol henne ved indgangsdøren her. Og man kan orientere sig om titler og priser og sådan noget. Og så har vi her midt i rummet en fælles ting, vi har lavet en dag her for godt en måned siden. Ude i Karup Bakker, den bag ved Understed. Og vi havde det sjovt og lavede 10 meter lærred med sjove farver og spændende ting. Og det er sådan noget, man kan købe af. Der er sådan nogle perspektiver, man kan bruge til at udvælge sig. Et lille udsnit, som man så kan klippe ud og få med hjem. Man kan tage det med på gulvet, hvis det er lidt nemmere at se det. Så det er en mulighed for at støtte udstillingen også. Så har vi i år tre gæsteudstillere med. Det er Lene Merete Bertelsen, som har krukker herovre og malerier på væggen herovre. Så er det Grete Rud Pedersen, som har lidt hængende her og ellers derinde i det lange rum. Og så har vi Sæby Fotoklub, som jeg præsenterer heroppe. Og det er jo super dejligt med nogle nye input og få noget nyt ind imellem. Så kan jeg fortælle, at vi har gjort os store anstrengelser for at lave den her udstilling. Vi skal jo vide, og det har vi. Det er jo en kamp og en svær ting at lave kunst. Det er optur og det er nedtur. Den ene dag er alting rosenrødt. Det hele kommer af sig selv og er meget, meget let. Den næste dag er der ingen ting, der duer. Det, der så rigtigt ud dagen før, det ser forfærdeligt ud og skal laves om. Ofte er det nødvendigt med at komme en stor omvej, før det pludselig virker og er blevet rigtigt. Det er en ren rutsjebanetur. Og så vil jeg sige lidt om stedet her, eller refleksioner, jeg har haft i forbindelse med, at vi skal være her i den gamle politistation, som jo hedder for retfærdigheden. Og det passer, det ord passer godt i forbindelse med vores retsvæsen. Alle er lige for loven, betyder det sådan set, og derfor er retfærdighed godt. Men det har også fået mig til at tænke på, om retfærdighed altid er godt. Bør det ikke omhandle lov og ret? Vi ønsker os jo retfærdighed, siger vi. Eller det er nogen af os, der gør. Os, der synes, at vi har noget til gode, vi synes i hvert fald. Men de, der allerede har fået meget, de ønsker måske ikke så meget retfærdighed. Retfærdigheden skaber lighed, men udelukker måske også muligheden for det uventede. Den der uretfærdige argentinske turbane, for eksempel. Han siger, at der er ingen retfærdighed til, men der handler det måske også lidt om den guddommelige retfærdighed eller mangel på samme, som set fra menneskets synspunkt samtidig kan være svært at se, og som vi måske derfor
i vores afmagt lægger hen til den sidste dag, hvor Gud vil give den retfærdighed, vi måske har til gode. Men mangel på retfærdighed giver også dig, som ikke har gjort dig fortjent til det, en mulighed for at blive rettet. Men det foregår altså lidt længere heroppe af alle gader. Her på udstillingen her, må vi nøjes med mindre end et mirakel. Men måske har vi alligevel lykkedes at udstille en eller anden ting, som kan røre dine følelser. Jeg håber, at I vil bedømme udstillingen med retfærdigt, men også nævne plads til at blive forført og falde for et fint billede eller en lille ting, som du derefter køber og finder plads til hjemme i stuen. Så vil jeg præsentere, hvor...